Anders Randrup, så møder vi for anden gang i sæsonen Vendsyssel. Sidst tabte vi jo 4-2 deroppe. Hvad gør vi anderledes denne gang? Vi har lidt mere styr på basen. Det synes jeg også er sådan en generel tendens, der er på holdet lige i øjeblikket. Vi arbejder med forskellige ting, men det handler om, at vi skal starte kampen godt, og så skal vi forhåbentlig have os ind i kampen, fordi det bliver en slåskamp. Der er jo også sket en del på holdet siden sidste kamp. Kan vi med rette sige, at vi er et andet hold nu? Ja, det synes jeg helt klart. Der er en anden holdning, og folk har lidt mere at gå på mod. Jeg synes også, vi spiller noget fint fodbold. Det handler bare om, at vi skal undgå at lade dem score måske et enkelt mål, og så handler det om at score forbandet to mål op i deres ende. Hvis vi sådan lige kort skal sige, hvor ligger vores styrker i forhold til måske Vendsyssels svaghed, eller i hvert fald vores styrker, hvad er det? Jamen det er jo, at det er holdet, der skal vinde. Og så skal vi også få udnyttet de chancer, vi skaber foran. Jeg synes også, vi spiller en god anden halvleg her sidst. Det er bare ærgerligt, at det ikke ender ud i noget bedre. Så jeg synes bare, at vi skal fortsætte, fordi vi skal nok komme ud af den her onde spiral. Held og lykke på torsdag. Tak.